Engelbert H. og den sidste chance. Kapitel 1. Gud ser fjernsyn hver dag. Han ser især nyhederne, og han bryder sig ikke om det, han ser. Han bryder sig ikke om krigene og elendigheden og ufreden og forureningen. Alt det, der er så meget af nede på jorden. Gud kalder en af sine sejeste engle ind på kontoret. Ja, hvad ellers? Alle mænd, der bestemmer noget, har et kontor. Og råber: nu er det nok, Engelbert H. Jeg vil give dem en sidste chance. Okay, siger Engelbert H. usikkert, og ved ikke helt, hvor Gud vil hen med den råben. Du tager ned på jorden, og så redder du den. Hvordan redder, spørger Engelbert H. Bare sådan redder, råber Gud. Ikke mere krig og elendighed og ballade dernede. Og hvis ikke verden står til at redde, så lader vi helt gøjemådet gå under, og så starter vi forfra med en ny verden. På månen, og kun med rare bibliotekarer og kattekillinger. Okay, siger Engelbert H. endnu mere usikkert. Og du kan få 7 dage og en mobil med, og bare ringe op og give besked om, at jorden er reddet, eller om jeg skal lade den gå under. Okay, siger Engelbert H. og får en splinter ny Sony Nokia med sig. 6700 XL med Bluetooth og Tri-Band og flashtop og det hele. Det er deres sidste chance, siger Gud, og tænder for fjernsynet. I aften vil han bare se Melodi Grand Prix, og ikke alle de dårlige nyheder om bomber og biler, der oser til. Engelbert H. må altså ned på jorden, og enten må Engelbert H. redde den og gøre den dejlig på 7 dage, eller også lader Gud den gå under. Det vil nok sige, at han brænder den af, eller drukner den, eller fryser den til is. Måske alle 3 ting, hvis Gud er rigtig ej. Engelbert H. håber virkelig, den verden står til at redde i en ruf.